Mine damer og herrer, har vi det ikke dejligt? Ja! Hey. Og givet det kunne blive ved sådan. Se, nu er det, at jeg plejer her på det her tidspunkt at skulle introducere aftenens første landmandssketch! Ja! Ja, men jeg må desværre komme med en beklagelig meddelelse. Jo, for ved I hvad, ude på den pragtfulde gyllegård, som vi jo alle sammen er kommet til at holde så utrolig meget af, ikke sandt? Der har det desværre været et dødsfald. Jo, og nu tænker I sikkert, bare det dog ikke er præmiehængsten derude, der måtte lade livet, ikke sandt? Men bare rolig, fordi så slemt er det gudskelov ikke. Nej, det er bare Grete, der er død. Jamen, det er sandeligt også trist. Og alle er jo i sorg derude, fordi hvad skal der nu ske med Gyllegården? Men se, alt dette, og meget, meget mere, det får vi svar på nu, mine damer og herrer, når vi lader tæppet gå til aftenens sidste landmandssketch! Hold kæft! Hvor er det altså ikke særlig sjovt at se det her helt alene i den gamle slotskirke ved siden af Gyllegården. Nu Grete ikke er hos os længere. Jeg har taget sørgebind på. Men når jeg ellers sådan sidder her og tænker tilbage på de lyse tider, dengang Grete, hun var levende, og mig selv, og Madame Blå, og kopperne, og vil du have, jeg tager, og vil du have, jeg tager. Ej, nu sidder jeg og bliver helt kaffetørstig. Hold nøj! Hidræk! Hvad sker der her? En usynlig kraft holder mig tilbage. Noget forhindrer mig i at træde ind i det hellige rum. Hidræk! Hidræk, du tager alting så tungt. Gør som mig. Jeg tager det lettere. Dorte, hvordan kan du komme med sådan en dårlig vittighed? Og så lige foran hende. Det var dog utroligt, at de kunne finde en kiste, der var stor nok til det fede læs. Hidræk, har du dårlig samvittighed? Tal ikke til mig om dårlig samvittighed. Den rider mig som en mare, selvom jeg er fuldstændig uskyldig. Du slog dig Grete ihjel. Jamen, bortset fra det har jeg intet gjort. Hun fik så meget arsenik og gamle kniplinger, at de kunne have slået en elefant ihjel. Men nu martres jeg af de frygteligste drømme. Tænk, hvis hun vågnede op igen. Torte. Velkendte lyd og lugt kom fra hende. Ja, det gjorde den, og det er helt naturligt, Didrik. Det var jo gassen, der gik af Sankt Gertrud. Ja. Hun er død som en sild. Ja, hun lugter også sådan. Nej, tys! Jeg hører skridt i gruset på kirkestien. Så er der post! Dagpost! Dag, min søde lille tvivak. Hvad i alverden laver de helt herhenne i kirkenpost? Jeg håber sandt, de bringer godt nyt. Nej, Didrik, der må jeg skuffe dig. Det gør jeg ikke. Nej, du ved jo lige så godt som mig. Der er ikke nogen, der sender post mere nu, om der er. Nej, det er kun sådan nogle fortrolige og hemmeligstemplede dokumenter, som det her. Hvor det jo blandt andet står, at I to alligevel ikke kan arve Gyllegården. Hvad siger de? Nej, der har meldt sig en anden arving på banen. Gretes ukendte søster, Ulla. Jeg har da aldrig hørt om nogen søster, der hedder Ulla. Jamen,
Men det kan da ikke passe. Hun er ikke nævnt i testamentet. Nej, hun er ikke nævnt i det gamle testamente. Nej, men hun er nævnt i det nye testamente. Ja. Nej, nej, der var den lyd igen. Er det Mongretes ånd, der spørger? Så er det i hvert fald den dårlige ånd. Ja, ja. Ja, jeg må nok gå til bagagen, så det er mig her. Nå. Jeg har fået grøn langkål til frokost. Ja. Skynd dig ud og få noget frisk luftpost. Nå, ja, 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 det kan godt behøves da. Fy for den lede, ja. Nej, det er jo bare fordi, jeg er på vej over til Gyllegården for at aflevere det her hemmeligstemplede dokument til Gretes ukendte søster Ulla. Og det behøver de som end ikke at fortælle os, post. Det har vi ingen interesse i. Hvad er det for et dokument? Nå, det er simpelthen bare skødet til Gyllegården. Og se, den som har skødet i sin hånd, er den retmæssige ejer af Gyllegården. Jeg kunne altså godt tænke mig en hånd i skødet. Nej, nej, godt. Post. Ja. Hvorfor giver de ikke mig skødet? Så slipper det for den lange gåtur over til Gyllegården. Jeg skal nok give det til Gretes søster. Ved du det? Det er sandt, det er en god idé. Jeg slipper jer for turen. Ja, så ved jeg. Så alligevel på den anden side. I to, I vel bare ud på at snyde mig, hva'? Så I selv kan overtage Gyllegården. Det var da en rigtig god idé. Nej, Toto! Og hvad skulle vi tage os med den gamle, nedslidte Gyllegård? Ja, det kan du for den sags skyld have ret i, Didrik. Jamen, så sparer jeg jo turen, så. Værsgo, så. Ja. Ja. Tak skal de have, post. Vi skal nok passe på skødet. Dorte, nu har vi Gyllegården. Yeah. Du kan bare bruge præstens toilet derude, post. Mm. Ja, der lugter ikke så godt, post, men de klarer den vel nok. Hej, Didrik. Hej, Dorte. Dejde, hvor er det frygteligt. Dejligt at se, at du ikke er død efter al den arsenik. Nå, var det det, der var puttet ned i kaffen, Didrik? Grete, ved du hvad? Vi har skødet. Det Dorte prøver på at sige. Det er så dejligt at se, at du er i stødet. Hvorfor står du med skødet til Gyllegården, Didrik? Fordi den, som har skødet i sin hånd, er den retmæssige ejer af Gyllegården. Sikke dog noget pjat. Bare fordi man tager en lur på et par dage. Så er straks ud efter min elskede Gyllegård. Nej. Du misforstår, Grete. Jeg vil jo bare sikre mig, at ingen lyssky personer skulle finde på at få fingrene i skødet. Fingrene væk, Didrik. Vi skal ikke have god stemning nu. Gyllegården er min, helt med skødet. Det er jeg ikke helt sikker på, Grete. For ved du hvad, nu går jeg ud og finder en, som har ligesom mig en ret til Gyllegården, som du har. Gabuva. Hvad mener hun med det, Didrik? Jamen, vi troede, du var død, Grete. Og så kommer alle lykkejægerne, og de er så griske. Eller griske er de. Ja. Og de er fandme også græske. Ja. Det er jeg godt love dig for. Ja. Det er faktisk det værste af dem. Ja, for de skylder til højre og venstre. Ja, det gør de. Ja. Og det er jo derfor, at de er kommet her. For at få en lille luns. En lille luns. Af den fede slagteso. Ja, med tatikke til, ja. Didrik. Ja. Når du bruger sådan et udtryk som den fede slagteso, ikke? Hvad så? Så er det ikke mig, du taler om, er det det? Hvordan kunne du tro det? Ja, den person, jeg taler om, er den retmæssige arving til Gyllegården, Ulla. Åh, Gretes ukendte søster, Ulla. Ja, giv mig skødet, jeg har meget travlt. Jeg har da ikke aldrig nogensinde vidst, jeg havde en søster. Har ikke? Nej. Ja. Det er nok, fordi jeg er ukendt. Nå, ja. Selvfølgelig. For den eneste Ulla, jeg kender, det er en meget uvederhæftig person, der bliver kaldt Ulla i mosen. Nej, pokkers. Nu er jeg afsløret. Spillet er ud af Ulla Pia. Er det Ulla Pia? Nej, det er Ulla i mosen. Lad masken falde, elendige søsterbedrager. Nej, for i virkeligheden, der er jeg slet ikke Ulla i mosen. Jo, du er. Hvad? Nej, jeg er ikke. I virkeligheden, der er jeg. Hvem? Ja, det er spændende, ikke? Hold nu kæft og sig det. I virkeligheden, der er jeg. Ta-da! Grusier Pækkerup! Ja! Og så var det dem, der puttede sådan noget, altså, med mekanik ned i kaffen. Nej, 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 det var Didrik, men det betyder jo ingenting. Betyder det ingenting? At Didrik
Didrik, som jeg har givet lov til alt. Med mindre det var den tid på måneden. Betyder det ikke noget, at han har prøvet at forgifte lille bitte mig? Nej. Du må ikke græde, Grete, jeg kan klare alt. Bare ikke dine tårer. Vil du godt være sød? Grete. Hold kæft. Hvad? Biler de der med en general drøbt ud og står der og foregiver de her følelser for Grete? Ja. Ja, tænk, det har jeg faktisk. Didrik, drabsmand. Hvad behar? Ja, men jeg nægter at sige et ord mere, før der er et uvildigt vidne til stede. De har ikke krav på noget som helst. Så hold dog kage i en laksefed springsmølf. Ja. Ja. Ja, men jeg siger ikke mere, ikke før der er et uvildigt vidne til stede. Og det må der findes et sådant, hva? Her i dette guds forladte sogn. Hvem ringer uden for konsultationstiden? H.C. Andersen! Nej, jeg er Dr. Svans nu. Undskyld, nå, men det er bare fordi, de minder utrolig meget om H.C. Andersen. Ja. Booker jeg ikke Nikke Røvhul? Nej. I denne rolle, der taler jeg med en helt anden slags stemme. Og jeg bevæger min krop meget mere sådan her. Hvad? Ja. Nå. Og hvis jeg kunne få bare et minimum af respekt og arbejdsro, så vil jeg... Så vil jeg forføje mit læme herned i baggrunden og sige min replik en gang til. Hvem ringer uden for konsultationstiden? Dr. Svans! Vi vil fred her til lands, Dr. Svans, Dr. Svans. Det var bedre. Ikke godt, men bedre. Tak. Dr. Svans, ja. Det er faktisk mig, der har kaldt dem her hede, fordi jeg har brug for et vidne til at bekræfte det, som jeg nu gerne vil sige til Grete. Sig frem. Tak, Dr. Svans. Det har bare altid været ude efter Gyllegården. Ja, sandt nok, min ven. Men kun for at være i nærheden af dig. Ja. Deres næse løber. Ja, men nu løber den så ikke længere. Og jeg kan ikke længere skjule mine følelser. Jeg har længtes hver nat efter dig, min søde skat. Jeg har drømt, at du var i min favn. Og i fuldmånens skær lå vi der og flettede til, mens jeg lykkeligt viskede dit navn. Og i drømmen der så vi, at solen stod op, og du kiggede begærligt på Pækkerups krop. Grete, giv mig lidt fred, for drømmen bliver virkelighed, hvis du siger, vi skal mødes i nat. Og jeg husker så tydeligt den første gang, jeg så dig. Du var vel ikke mere end 14 søde sommer. Ja, du løb omkring bag Gyllegården på dine små kødfulde ben. Ja, jeg havde været helt nede i kulkælderen i lang tid. Men min næse fortalte mig, her var pigen, der kunne få Pækkerup op at stå igen. Jeg ved godt, at du mange gange flørtede med Didrik og Gerhard. Og du faktisk også engang var gift med Dr. Svans. Men når jeg nu om lidt knæler for dig,
lægger mit hjerte i dine hænder. Og siger du nej, så har Pækkerup rejst sig. For sidste gang. For det er dig, jeg vil have. Vil du give mig dit ja? Grete, sig, vi skal giftes i dag. La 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 la. Ja, Dr. Svans. Hvad? Hvad skal du nu blive af os? Ja, Didrik, ved du hvad? Skal vi lege læge? Dr. Svans, tror du, det er noget for mig? Udover dyrene har jeg jo aldrig været sammen med andet end piger. Ingen er fuldkommen. Vidste du havde en svans i dig? Ikke endnu, Grete. Ikke endnu. Nu vil jeg som verdens største eventyrdigter. Ej, for helvede. Nu vil jeg som sognets vigtigste øvrighedsperson for rette vielsen. Vær så artig at trække ud. Så tilspørger jeg dig, Steve Slatko Pækkerup. Vil du tage Grete, som hos dig står både for oven og for neden, indtil I begge falder i søvn? Ja. Og du, Grete Berlusconi Rasmussen. Ja. Vil du tage denne Pækkerup fra hånden og til munden? Indtil sovsen, jeg skiller? Det er så romantisk, at jeg skal skifte under bukser. Nå, tak. Men jeg siger ja. Ej, godt. Så vil jeg erklære jer to forgiftede. Tak. Ja. Hun kysser som en nilfisk. Og jeg har lige fået en ny pose. Så, ja. Det var vist, hvad man kunne kalde tungen på vægtskålen, det der. Kommer I op til mig? Ja, det gør jeg. For nu er der kun tilbage at sige. Hvor er det skønt at se det? Det vi har ventet på, at lille Grete sin Pækkerup skal få. Nu bliver der fest på Gyllegården. Om I vil tro det eller ej, kom stor og lille, vi skal have gilde. For Grete, hun vil gifte sig. Vi skal have fest på Gyllegården. Giv alle vennerne et par. Kom ud af røret, op med humøret. For Grete, hun er bare så sej. Vi håber ikke, hun har fortrudt. For Pækkerup, han håber på et put. På et put og et put. Håber på et put og så et put. Hey! Nu er det tid at sprede lånen. Nu skal han have sin lammestang. Skal jeg have lamme. Klokkerne ringer, giv ham dit finger. Nu samler hun sit grej, nu lægger hun sit grej. For Gyllegårdens Grete gifter sig, gifter sig. Ja, ja, vores lille Grete gifter sig.
tak, det er også rigtigt. Tak for det. Tusind tak. Tak for alt. Og i lige måde i det gamle år. Mange tak, ja. Fine. Fine dag. I trækker tiden ud, men... Mine damer og herrer, vi må se øjnene. En logeaften er ved at gå på held, og tusind tak, fordi I var med. Og tusind tak til vores fantastiske kapelmester, Troels Skovgaard. Troels Skovgaard! Bravissimo! Og sammen med ham vil vi nu afsynge vores loge-ed, så der er derfor fælles rejsning. Alle rejser sig glade op i respekt for loge-eden. 1, 2, 3. Vi hedder Ørkenens Sønner, og vi er stolte af det. Vores humør kan ingen røre. Vi klør kun her, hvor det klør, og synger fest, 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 og sødt til hverdag. Synes og hymnen, vi kan lide. Ørkenens sønner er vi.